Hej alle sammen og velkommen til den her video. I dag der skal vi teste ting. Altså, vi har den her. Et eller andet. Den her. Vi har Takis. Og vi har Feastables. Og vi går bare i gang. Haha. Nu skal vi smage de her ting. Popcorn. Karamel-popcorn. Popcorn. Med chokoladesmag. 3, 2, 1. Den er bare almindelig. 1 ud af 10. Jeg kan godt lide. 1 ud af 10. 2 ud af 10. 0 ud af 10. 7 ud af 10. Nu skal jeg smage Feastables. Med Milk Crunch. 3, 2, 1. Den er bare almindelig. Den smager godt. 8 ud af 10. 10 ud af 10. Mm. 8 ud af 10. Okay. Nu skal jeg smage Takis med intens nacho. 3, 2, 1. 0. 10 ud af 10. 0 ud af 10. Nej, du har vel sådan. Det er da fandme gode. Jeg skal have en. Jeg vil sige 10 ud af 10. Nu skal vi smage Sour Patch Kids. 3, 2, 1. Vi kan godt se, at du spiser det. Jeg gør det. 7 ud af 10. Det smager af vingummi med sur på. Det er det også. Du hører det ikke? Åh, fedt og godt. Er det ikke så, eller hvad?